6, 7, 8. Det er Rådhuspladsen med 2 huse, så det er 12.000, du skal betale. Ja, men det er jo desværre så uheldigt, at den hvide bil går konkurs. Den er ejet af Flensborg ApS, og der er ingen likviditet, så der er desværre ikke nogen penge at komme efter. Hvad mener du, der ikke er penge nok? Du ejer alt det andet, jeg har kun de 2 der. Men det her, det er jo Flensborg Holding. Altså pengene og de andre hoteller også. Det er jo Flensborg Holding, der ejer dem. Det skal vi jo ikke blande sammen. Bilen, den er ejet af Flensborg ApS, som nu er gået konkurs. Men er det ikke dig det hele? Altså, det er et datterselskab her. Det skal jo ikke gå ud over ejerkredsen i Flensborg Holding, at Flensborg ApS har fucket op. Så jeg kan ikke få mine 12.000, eller? Jo, det kan du godt. Få dem af statskassen. Kan man det? Ja, kan man sagtens. Så tager jeg 12.000 her. Yes. Det virker bare lidt, at du bare kan sige, så er der en konkurs, og så har det ingen konsekvenser for dig. Jamen, det har jo kæmpe konsekvenser for den hvide bil. Den er færdig nu. Så den er ude. Til gengæld, så er der en ny spiller på banen her. Flensborg Invest, en grønne bil. De er faktisk lige passeret start nu, så de skal lige have 4.000 i startkapital. Så er de klar til at rykke ud over rampen. Hvorfor kan den så ikke bare betale mig de 12.000? Nej, for det er jo et helt nyt selskab. De har jo ikke, altså det er jo ikke deres skyld, det må vi huske. Det er jo en helt ny opstartet virksomhed. Det skal ikke belaste dem, hvad nogle andre mennesker har gjort. Eller altså et andet selskab har gjort. Det er jo ikke retfærdigt. Så nu er det dig.